Hej, Lars Andersen her. Tilbage på min egen kanal med eget udstyr, som jeg lige har fået kastet sammen. Jeg håber, kvaliteten er okay. Jeg kunne nærmest ikke huske, hvordan jeg gjorde. Men jeg har jo, som nogen måske ved, været 9 måneder i fængsel, som blev til 9 måneder i isolationsfængsel. Og hvis vi vil vide mere om den del af mit liv og mit virke, kan man sige, så synes jeg, at I skal gå ind på Mark Tanges rigtig gode podcast. Den hedder bare Mark Tange på YouTube, og hvis nok også på Spotify, og hvis jeg husker det, så kan det være, at jeg linker til den hernede i beskrivelsen til videoen et eller andet sted. Der forklarer jeg om alle de her ting. Det er ikke sådan en mening med dagens video, at jeg vil gå sådan yderligere ind i det nødvendigvis. Det, det skal handle om nu, nemlig det er, at jeg har været et par gange i radioen, og specifikt en af de gange i radio, eller det hedder ikke Radio 247, nu hedder det bare 247, Zombie-radioen 247, der er opstået uden radio foran, der har jeg været inde i et program, der hedder Blot Bælte, og tale om mit virke, det jeg har gjort, og nogle forskellige ting. Udsendelsen er sådan set drevet af nogle i danske forhold ret borgerlige personer. Det er en borgerlig udsendelse, derfor navnet. Blot bælte. Men jeg er altså inde som sådan en øh, sådan en ekstremitet, om man så må sige. Altså en person, som de synes er lidt mærkelig, og de vil gerne høre mine holdninger, og de kommenterer også på mine holdninger. Så jeg synes egentlig, det vil være meget sjovt at høre den her udsendelse, og så vil jeg sådan kotte lidt ind og ud og kommentere både på mig selv, men spe specielt også på de her studieværter og deres verdensbillede, og der, hvor jeg synes, at deres logik og deres filosofi fejler, og altså bare sådan er præget af en enorm konformitet og en uløst til at ture og mene nogle ret kontroversielle ting, selvom jeg mener, at man kan argumentere meget, meget overbevisende om de såkaldt kontroversielle ting, som jeg går og tror på. Men lad os hoppe ud i det, ikke mere snak. Vi hører blot bælte, hvor jeg er med. Og det er simpelthen titlen, er licens Lars farlig? Så vi starter på den udsendelse. Klaas Tejlgaard, velkommen i studiet. Mange tak. Du har talt med en mand, der lige er kommet ud af fængsel. Hvad er det så for en kriminel, du har, du har talt med, og hvorfor? Jamen, jeg har talt med en mand, der hedder Lars Krav Andersen, som er en relativt kendt øh, anarkokapitalistisk øh, aktivist. Altså, det vil sige sådan en mand, som drømmer om et samfund uden stat, hvor der er totalt uendskrænket fri markedsøkonomi. Øh, han er kendt som licens Lars fra gamle dage, hvor at han, jeg tror nærmest det er 15 år siden, kæmpede imod licensen til DR, opfordrede øh, opfordret til at lade være med at betale licensen øh, og bryde loven i den forbindelse. Øhm, så er han også været kendt som hash, Lars, fordi han solgte hash i protest mod, at det er ulovligt at sælge og, øh, og så videre. Øh, og det der er jo så interessant ved ham, det er, at han har en fortid som betjent. Og på et eller andet tidspunkt er det så ligesom tippet for ham. Og så er han gået fra at være ja, statsmagtens håndhæver til at være statsmagtens fjende. I senere år har han været meget kendt som sådan podcaster og influencer, hvor at han, jeg tror, han har små, 40, øh, små 50.000 følgere på YouTube. Han har mange tusinde følgere på andre platforme også. Han har en følgerskare, som, øh, så vidt jeg kan vurdere, primært består af unge mænd. Øh, han har også haft meget populær podcast sammen med en anden, der hedder Ytringspligt. Så han er sådan... Nok den mest fremtrædende af narkokapitalister herhjemme, og der er ellers ikke voldsomt mange narkokapitalister. Det, der så er lidt øh, og vi kan stoppe her. Så introduktionen er sådan set øh, meget lødig, og altså, jeg kender jo Claes lidt, og han har også været med i min øh, podcast Ytringspligt, eller vores podcast, vores nedlagte podcast Ytringspligt. Så øh, Claes han kender udmærket min holdning, og nu arbejder han så for det her øh, radioprogram. Så udmærket lødig introduktion, og han siger jo, at der ikke er særlig mange anarkokapitalister i Danmark, og jeg er måske en af de kendteste. Ja, det skal nok passe. Altså jeg kan ikke lige komme på så mange andre, anarkokapitalister der er øh, sådan relativt kendte i Danmark. Det skulle da lige være Niklas Nikolajsen, han er nok også øh, omkring derovre og så tror jeg faktisk også, at Ole Birk Olesen, altså folketingsmedlemmet Ole Birk Olesen, på et tidspunkt har sagt, at han var anarcho-kapitalist. Det var altså før han kom til magtfadet, fordi når man sidder der, så er det ikke så opportunt at bekende sig til den slags antistatslige holdninger, så det vil han vist ikke så gerne kommentere på. Det er ikke noget, han tænker over, eller sådan noget, siger han, øh, parafraserer jeg. Ja. Bare. Og så er der vist ikke så mange mere. Der er måske en eller anden filminstruktør også, der engang har sagt noget med narkokapitalisme. Men hvis man er en del af det pæne selskab, så er det ikke så godt at mene de ting, jeg gør. Fordi så er man jo imod alt det, som mainstreamen og panasset og den snakkende klasse tror på. Så hvis man skal øh, ligesom være kendt som anarkokapitalist, så skal man være villig til at være mega non-konform. Øh, det er bare sådan lidt gamet, når man mener de ting, jeg gør. Vi hører videre. ja, vildt ved Lars Krav Andersen, det er, at på baggrund af sin anarkokapitalistiske ideologi, så mener han, at han har ret til at bryde en masse forskellige love. Og i den her omgang, der har han siddet fængslet i ni måneder for at have opfordret til at begå herværk mod de her nummerplade øh, skanner, som står rundt omkring øh, vejene i Danmark. Og så har han udlået dusør i bitcoin til dem, der ligesom smadrede de her øh, statslige overvågningskameraer. Han har også udøvet chikane mod betjente øh, og en anklager ved at offentliggøre deres private adresser og ligesom opfordrer folk til at opsøge dem øh, på private adressen. Og så har han også haft nogle øh, havlpatroner. Og og de her ting, jeg siger også rigtigt. Han bruger dog ordet chikane. Jeg mener ikke, jeg har chikaneret nogen som helst. Det vil være det samme som at sige, at hvis man stopper en butikstyv, så chikanerer man ham. Eller hvis man giver ham en eller anden konsekvens af butikstyvens dårlige handlinger, så er det chikane af butikstyven. Så jeg mener ikke, jeg har chikaneret nogen. De her mennesker, som jeg er dømt for chikane af, altså Straffelovens paragraf 119a, paragrafen som er blevet indført, fordi at borgerne ikke viser respekt nok for det, statens tjenere. De har altså gjort nogle rigtig slemme ting imod fuldstændig uskyldige mennesker, og der har jeg altså gjort nogle milde ting imod dem, blandt andet offentliggjort nogle navne, nogle adresser og nogle billeder af dem, for eksempel. Så jeg køber ikke præmissen om, at jeg har chikaneret nogen som helst. De har chikaneret uskyldige, gode øh, mennesker, der ikke har gjort nogen noget. Og jeg har så ligesom gjort noget meget mildt den anden vej for at give de her mennesker en konsekvens. Så det vil jeg gerne ligesom korrigere lidt. Og nogle totenslærer, hvor havlpatronerne var opbevaret øh, uforsvarligt, og totenslærerne må man simpelthen bare ikke have. Altså, det er sådan et øh, slagvåben, som politiet også bruger. Så, øh... Det er ikke, fordi han har stjålet et Marsbar. Og de her de ting, de er også rigtig... Altså, jeg har ejet de her ting. Altså, en totenslækker er jo bare en glorificeret jernstang. Selvfølgelig må man øh, eje det. Og selvfølgelig må man eje øh, havlpatroner i sit eget hjem. Altså, det er jo bare et spørgsmål om privat ejendomsret. Det har staten absolut ingen ret til at diktere, om man ejer, eller hvordan man opbevarer dem. Ja, man skal ikke gemme dem nede i en børnehave. Men, men altså, hvis nogle patroner ligger i dit eget hjem, der er ingen børn, der er ingen udkommen, der kommer, selvfølgelig må man opbevare dem på den måde. Man behøver altså ikke at have dem en eller anden panserboks, for at det er forsvarligt. Det er simpelthen velfærdsstaten, der er gået fuldstændig anti-våben og prøver at chikanere alt og alle i forhold til våbenejerskab. Og hvis der er nogen af jer, der er jæger eller sportsskytter derude, så ved I også, hvor svært og umuligt og chikanøst politiet opfører sig i forhold til fredelige, ordentlige våbenejere. Nej, altså, det er en række forskellige lovovertrædelser, og det er ikke første gang, at han bryder loven. Altså, han har tidligere ligget politikers CPR-nummer, han har overtrådt racismeparagrafen, som jeg nævnte før. Og har han har solgt hash og øh, øh, forsøgt at undslippe sin licens og får andre til at gøre det samme. Så det er ligesom sådan en gennemgående tråd de sidste mange år i Lars Andersens liv, og det er, at han bryder loven igen og igen og igen. Og øh, derfor, fordi han lige er kommet ud af fængslet, og fordi han er. På en eller anden måde repræsentant for en anarkokapitalistisk kapitalistisk strøm. Ja, jeg stopper lige her. Det der med, at jeg bryder loven igen og igen, det er rigtigt nok. Men det er jo ikke sådan bare loven tilfældigvis, jeg bryder. Så nu tager jeg den ene øh, lov den ene dag, og den anden lov den anden dag. Der er jo den røde tråd i det, at alle de love, jeg bryder, har at gøre med, at staten krænker grundlæggende frihedsrettigheder. Statens tjenere, statens uniformerede tjenere, krænker grundlæggende frihedsrettigheder. Og de lov har jeg et problem med dem overtræder jeg, og dem har jeg intet imod at overtræde. Men jeg overtræder ikke tyveribestemmelsen i straffeloven, jeg overtræder ikke voldtægtsbestemmelsen i straffeloven, jeg overtræder ikke alle de love, der er i orden i forhold til basale menneskelige rettigheder, jeg overtræder de love, hvor staten kommer og er en bølle over for almindelige gode mennesker. Så den skal vi også lige have med der. Det er ikke bare sådan, fordi jeg er vanekriminel og overtræder hvad som helst. Der er nogle helt specif specifikke kriterier i forhold til de love, jeg overtræder. Så det synes jeg lige, vi skulle have nuanceret lidt. herhjemme, som jo så også resulterer i lovbrud ude i den virkelige verden. Øh, så tog jeg en samtale med ham øh, efter nu her, hvor han lige er kommet ud af fængsel. Og så lagde jeg ud med at spørge ham, øh, hvorfor det er, at han bryder loven igen og igen og igen. Ja, på den måde adskiller jeg mig nok fra ret mange andre kriminelle. Øh, jeg er udelukkende ideologisk motiveret. Altså jeg, hverken, øh, jeg har hverken begået mine forbrydelser i affekt eller som, altså som berigelse af mig selv. Jeg har ikke fået noget ud af det andet end en øh, øh, relativt lang fængselsdom. Øh, så jeg er kun motiveret af, at jeg gerne vil gøre verden til et bedre sted, og det gør jeg efter min mening ved at modarbejde den her tendens til masseovervågning, fordi politikerne skal ikke have adgang til at vide, hvor vi er i vores biler til, hver, til enhver tid. Det, det bliver verden dårligere af, at de har den viden, så verden bliver simpelthen et bedre sted af, at jeg og andre afmonterer de her kameraer. Så du gjorde Danmark til et lidt bedre land, verden til et lidt bedre sted, ved at udlede, du søger til folk, der så ødelagde de her ANPG-kameraer. Helt klart ja. Øhm. De kameraer, jeg har sørget for, blev ødelagt, øh, direkte eller indirekte. Øh, har sørget for, at der er 100.000 vis af danskere, der ikke er blevet registreret i politiets store masseovervågningsdatabase. Mm. Så øh, det er jeg utrolig glad for og stolt over. Også selvom du har fået en dom for det? Ja. Øh, det er jo farligt at, øh, at arbejde for det gode, når, når staten arbejder for det modsatte, så... Så ja, også selvom jeg har fået en dom, øh, når jeg har haft det sådan lidt svært i fængsel, så har jeg tænkt på, at ja, du sidder her af en grund, og den grund kan du stå inden for, og den grund kan du være stolt af. Så øh, ja, også selvom jeg er kommet til at sidde i fængsel for det. Mm. Og nu siger du selv, at du er en atypisk kriminel, øh, og det tror jeg sådan at set, at du har helt ret i. Øh, du nævner, at du er mere ideologisk motiveret end de fleste andre kriminelle. Og øh, lad os prøve at tage den lidt så, og så dykke lidt ned i den ideologi, som du arbejder ud fra. fordi... Du er jo det, der hedder anarkokapitalist, kapitalist mm. Og sådan til de uindvidede, jeg tror de fleste, der lytter til blot Bilde, har en idé om, hvad det er. Men hvad er det så for en ideologi? Det er en ideologi, hvor man kombinerer øhm, ideen om anarkisme, altså at øh, man ikke har nogen statsmagt, med ideen om kapitalisme, altså at det styrende princip i samfundet skal være handel og ejendomsret, og ikke parlamentarisme og demokrati. Så øh, helt kort er det sådan set en slags højorienteret kapitalist, der har ejendomsretten som det højeste styrende princip for sin samfundsmodel. Og hvad er det så i den ideologi, som gør, at du for eksempel mener, du har øh, ret til, og, eller ideologisk øh, ret til, at øh, opfordre til herværk mod statens ejendom, eller offentliggøre betjentesadresser og den slags ting? det har jeg, fordi at selvom jeg går ind for ejendomsret, så går jeg også ind for selvforsvar, altså forsvar af den her ejendomsret. Og når politikerne, de egentlig afpresser os for vores penge, og så masseovervåger os for de penge, de har taget fra os med magt, jamen så har vi ret til at slå tilbage, og vi har ret til at forsvare os mod den her masse masseovervågning, som politikerne ikke har ret til at udføre mod os. Altså, hvis politiet har en, en mistanke imod en person, tænker den her person har, begået drab eller begået indbrud og sådan noget, så selvfølgelig må de overvåge og efterforske mod den her person. Men det ingen har ret til, det er at overvåge alt og alle til alle tider, som det egentlig sker med de her øh, masseovervågningsanlæg. Så jeg mener, at alle mennesker har ret til at kæmpe for frihed og privatliv og ejendomsret på den måde, som jeg har gjort med øh, proportionale midler. Men vi er jo enige om at være imod masseovervågning, mm. også to. Men jeg kan jo godt lide at holde kampen imod masseovervågning til klummer, til radio- og tv-debatter. Og jeg er meget imod den type herværk, som du har lavet, eller opfordret til, at man skulle leve. Så jeg forstår bare ikke helt, altså, hvad er det, der giver dig ideologisk ret til at gå ind og ødelægge statens ejendom, eller opfordre folk til at ødelægge statens ejendom, og udløbe til dem, som gør det? Jamen, hvorfor skulle jeg ikke have ret til det? Altså, det staten gør mod folk, er forkert. Øhm så selvfølgelig har man da ret til at forsvare sig imod ting, der er forkerte, også selvom det er på den, nogen vil sige, forkerte side af loven. Så jeg forstår egentlig ikke folk, der synes, at det, jeg har gjort, er forkert. Jeg tror, at de fleste argumenterer bare med, at det er ulovligt, derfor mm. er det forkert. Og jeg det er prøver ikke noget jo... forkert i at ødelægge andre folks ejendom? Jo, der er... hvis jeg ødelagde din ejendom lige nu, tog din telefon op i lommen og brækkede den i to stykker, så ja. ville vil jeg være en forbryder. Men staten, Ejer jo ikke de her ting på den måde, som vi betragter ejerskab normalt. Den har jo stjålet penge fra folk til at lave de her ting, og så bruger den de ting, den så har stjålet i det ondes øh, tjeneste, nemlig til masseovervågning. Og ja, øh, man kan sammenligne det lidt med, okay, hvorfor må du ikke øh, tage øh, massas pisk og knække den? Mm. Øh, det ville man måske også øh, synes var forkert, hvis man havde sådan en meget retspositivistisk tilgang til verden. Og jeg synes helt klart, at det er i orden at både skubbe øh, masser. Et lille indspark her retspositivisme. Det er, når man i virkeligheden ikke synes, at det er værd at tale om, hvad der er rigtigt og forkert for individet, men at man lægger hele beslutningen om den slags over på lovgiver, så det eneste, man som individ egentlig skal forholde sig til, er loven. Man har ikke noget personligt. Man har ikke nogen personlig agens i forhold til, øh, om, om ting er rigtige og forkerte, og man mener, noget er forkert. Ja. Så det eneste, man kan gøre, det er at påvirke lovgiver. Man må egentlig aldrig gøre noget, der er ulovligt, fordi loven siger jo, det er ulovligt, og derfor er det ligesom det højeste princip, at man ikke må øh, bryde loven, og jeg er jo nok det diametralt modsatte af en retspositivist, bare sådan et lille indspark og en forklaring til det ord skridefodet ned fra hesten og knække hans pisk, fordi han simpelthen bruger den her ting i det ondes tjeneste. Ja, og til de uindvidede herunder jeg selv, masser og pisk? Ja, altså jeg bruger en slaveanalogi simpelthen. Ja. Altså øh, øh, hvis man øh, gør dårlige ting mod andre med en eller anden dims, så må man gerne ødelægge den dims, og man må også gerne forsvare sig mod den person, der bruger dimsen til at øh, gøre noget slemt. Mm, okay. Og det her, som jo også er en del af dommen med, at du har offentliggjort betjentes navne og adresser, der var også noget med en senioranklager, hvor du havde taget billede af hans hoveddør og havde skrevet, at han var i øh, eller andet træls -agtig, øh, og heldigvis ved vi, hvor han bor. Ja. Øh, hvorfor er det, at du mener, at du har ideologisk ret til den ting? Fordi det er jo sådan noget, som altså for mig at se virker til at være indirekte en trussel mod senioranklageren, indirekte en trussel mod de her politibetjente jeg mener, der er en stor værdi i at vide, hvor dårlige mennesker bor og opholder sig, sådan at vi kan undgå dem, eller så vi kan tage en holdningsjusterende snak med dem. Så hvis holdningsjusterende prøver... snak? Ja, det er at tale med dem om, hvorfor de er nogle dårlige mennesker, og prøve at overbevise dem om at lade være med at være nogle dårlige mennesker. Så, øhm... Hvad nu, hvis der var nogen, der opsøgte senioranklageren eller de her betjente, og så øh, overfaldt dem fysisk? Jeg har kun agens i mit eget liv og i forhold til mine egne handlinger. Jeg kan ikke bestemme, hvad andre mennesker gør. Så øh, det har jeg ikke nogen kontrol over, og det er ikke mit ansvar, hvad der sker i de tilfælde. Så øh, det har jeg sådan set ikke nogen øh, holdning til, eller har noget problem med at offentliggøre det. Selv hvis der altså, teoretisk set skulle være nogen, der bruger den her information til noget dårligt. Okay. Og, så hvis der nu var nogen, der overfaldt en betjent, hvor du havde offentliggjort vedkommende's navn og adresse, og de overfaldt dem på deres private adresse. Vil du så tage afstand fra det, eller vil du sige, at det er ude i mine hænder? Ja, det er ude i mine hænder, helt klart. Men jeg har ikke sådan nogen speciel medlidenhed med folk, der for eksempel med tvang roder rundt i fremmede menneskers forhud, ligesom narkotikabetienter for eksempel gør. Så jeg mener, når man først har bevæget sig ned af den bane som menneske, altså at tilsvinge sig adgang til andres kønsorganer i, i, ved at lede efter en plante, så synes jeg selv, at man har puttet op til dans, og så skal man ikke være overrasket, hvis der er nogen, der faktisk gerne vil danse tango men. Øhm, hvor går grænsen for dig som sådan en narkokapitalistisk kapitalistisk anarchist i forhold til, hvilke love du vil bryde? Altså, hvad er det for nogen, hvor man ligesom siger, at her er der love, som det giver god mening for dig at bryde, som er i orden og i overensstemmelse med dine principper, og hvilke må du ikke bryde? Jamen altså, de fleste love i straffeloven er jeg jo enig med. Mm. Øhm, alle love, der kriminaliserer øhm, altså, øh, overskridelse af øh, liv og ejendom, af voldsparagrafer, voldtægt... Øhm, indbrud, røveri, trusler, afpresning, alle de der ting er jeg jo totalt enig med. Så alle lov, der går ud over den private ejendomsret, altså våbenlov, narkotikalov, skattelov, roferilov, ja, øh, yeah, you name it, der findes mange mærkelige lov i Danmark, der, mm. øh, der, egentlig er et angreb på den private. Roferi, det er den paragraf i straffeloven, der forbyder prostitueret at have en arbejdsgiver, eller en arbejdsgiver og ansætte prostitueret, det er det samme, men altså det kriminaliserer et arbejdsgiverforhold inden for prostitution, og det er jo også en grov overtrædelse af den private ejendomsret og retten til at lave frivillige organisationer. Altså hvis der er en bordelmutter, der vil have ansat nogle frivilligt i øvrigt øh, prostituerede sexarbejdere, hvad man nu kalder det nu til dags, ja, så kan man godt mene alt muligt moralsk om det. Altså uha, man burde ikke gøre dit og dat, og ja, det kan jeg måske også mene. Men det, at man kriminaliserer et frivilligt arbejdsgiverforhold, det er forkert, og det er det, rufferi, paragrafen den egentlig går ud på. Ejendomsret, og ikke beskytter den private ejendomsret. De lov må man altid bryde. Ja, okay. Øh, det er vel også det, som man arbejder med inden for altså sådan noget liberal, anarkokapitalistisk teori med offerløse øh, kriminalitet, eller offerløse handlinger, øh, offerløs kriminalitet, øh, ikke-aggressionsprincip og den slags, ikke? Jamen det er helt klart, at når man først forstår det princip, så er det egentlig ret nemt at gå igennem for eksempel straffeloven, og så, se, mm. valge, og så simulere, og selvom man ikke er enig, så i hvert fald sætte sig ind i, hvad jeg vil synes var i orden at bryde ja. og ikke bryde. Det er man ikke bare sådan... må ikke slå andre, man må ikke skyde dem, men du må gerne ryge en joint. Øh, du, ja, og du, du må gerne slå andre og skyde andre, hvis de har indledt aggressionen, og det mm. du gør mod dem er proportionalt selvforsvar, så er det selvfølgelig fuldstændig i orden. Og det gælder også både skatteindkræver og betjente, og det er nok det, jeg adskiller mig fra så mange andre. Ja, okay. Så hvis der kom en, og nu nævnte du det selv, og øh, ledte efter narkotika under din forhud, det lyder som en, en, en party situation Men det skal Klasen siger, at det der med at øh, lede efter øh, narkotika under folks forhud, eller mellem deres baller, eller sådan noget, det er en aparte situation. Ja, det er meget aparte, men det er jo sådan set narkotikapolitiets fineste opgave, blandt andet ude på Christiania, det er egentlig at rende rundt og være statsansatte, seksualforbrydere og blufærdighedskrænkere. Hvis nogen andre gjorde det, de gjorde, så ville det være et seksuelt overgreb. Så det, at man tager en uniform på, det ændrer altså ikke det moralske faktum, at man ikke har lov til de her ting. Det ændrer ikke, at man har et kostyme på den moralske værdi af det, man render rundt og laver. Og det er jo en af den vilfarelse, rigtig mange mennesker lever i. De mener, at hvis man tager et kostyme på, så må man lige pludselig godt opføre sig som et rigtig, rigtig dumt svin, en seksualforbryder, en bufærdighedskrænker, en røver, en afpresser, alle mulige ting de friholder simpelthen staten fra et moralsk ansvar, som alle vi andre, vi lever under og med. Og det, at man er ansat i staten, fritager altså ikke en fra det her. Rigtigt og forkert bliver ikke anderledes, fordi man arbejder for statsmagten. Men, det, tit. det sker tit. Okay, ja. Det er jeg glad for, at jeg aldrig selv har været ude for i givet fald. Øh, men hvorfor, øh, eller, altså, vil du så have lov til at begynde at banke den betjent i de selvforsvar? I din optik? Ja, det havde jeg. Jeg vil have moralsk ret til at forsvare mig proportionalt imod den ja. patient, og det, det selvforsvar vil jo meget, meget hurtigt udarte sig til at jeg var nødt til at bruge ultimative midler, fordi han vil ultimative midler. Ja, simpelthen at bruge øh, altså dødeligt selvforsvar, altså ja. dødelig magt, fordi han vil eskalere det. Politiet vil eskalere det så hurtigt til at de vil bruge skydevåben, at du også selv var nødt til det. Det er din moralske ret. Du har altid ret til at forsvare dig mod den slags ting. Men jeg siger jo altid, at man skal dog tænke sig rigtig, rigtig godt om, fordi at man ender jo nok med øh, nogle 9 mm huller steder man ikke har lyst til at have 9 mm huller, øh, hvis man begynder at danse med politiet på den måde. Så jeg mener man har moralsk ret til det, men rent praktisk så kan det være en meget umulig kamp. Okay, men rent moralsk vil man have ret til at skyde en betjent der vil kropsvisitere ind på Christiania. Hvis ingen øh, mindre midler kunne forhindre det, så ja. Og det sidste her er jo synes jeg er en enormt skræmmende udtalelse, øh, og i virkeligheden var min... Klaas han siger, at det er en enormt skræmmende udtalelse, at man vil forsvare sig imod seksuelle overgreb og røveri. Det jeg synes er skræmmende, det er, at man har fået overbevist folk om, at der er en gruppe i samfundet, der må begå grove, grove forbrydelser imod øh, almindelige, fredelige mennesker, og så bilder man så folk ind, at det at gøre modstand imod det, det er det, der er det ekstreme og det farlige. Det er det selvfølgelig ikke. Man må forsvare sig over for en politibetjent rent moralsk, og jeg siger rent moralsk, fordi praktisk set, så er det en meget, meget farlig ting at gøre, men rent moralsk må man forsvare sig over, øh, over for en politibetjent, der vil rode i ens kønsorganer, Ligesom man må forsvare sig over for alle andre, der vil rode i ens kønsorganer, den her øh, magiske ting med at de har et sjovt kostyme på, det giver dem altså ikke nogen rettigheder vi andre ikke har, så de render rundt og vil stjæle folks ting, rode i deres kønsorganer efter en plante, jamen så rent moralsk har du ret til at forsvare dig imod det, ligesom du vil have ret til at forsvare dig imod Brian nede fra hjørnet, der godt lige vil have lov til at kigge bag din forhud eller sprede din baller i en trappeopgang for at kigge op imellem dem. Altså, den moralske værdi i de to handlinger er nødagtig ens. Og det har man så fået bildt hele befolkningen ind, at det er den overhovedet ikke. Politiet må godt, men alle andre mennesker må ikke. Altså, den holder ikke. Intentionen der det interview jo at forstå sådan en aktivistisk veneforbryder her. Mm. Øh, og på den måde får man jo også et altså helt råt for usødet, et indblik i hans syn på verden, hvor at staten er. Og nu er vi så hoppet over til, at jeg ikke er i studiet mere, men at han står, Klas han står og taler sammen med de der to øh, værter, borgerlige værter, og sådan ligesom udlægger hvad jeg øh, mener. Og nu kommer noget af det jeg synes egentlig også er meget interessant i forhold til øh, holdningerne til mine holdninger. Så meget en fjende, at man kan retfærdiggøre gøre i yderste konsekvens at skyde en betjent, hvis han vil kropsvisitere dig, for at lede efter noget narkotika, du har på dig. Øhm, og når man tænker på, hvor Han siger her, at jeg opfatter staten som så meget en fjende, at man har ret til at forsvare sig. Nej, det er sådan set ikke det niveau, jeg bevæger mig på. Jeg siger jo bare, at alle mennesker, der opfører sig på den måde, har man ret til at forsvare sig imod. Og om de så siger, at de kommer fra statsmagten, eller LTF, eller... Banditters eller øh, Socialdemokratiet eller hvilken som helst anden organisation, jeg skeler ikke til, hvem man er, hvor man kommer fra i forhold til at angribe en fredelig person og lede efter øh, planter under ens forhud. Det er den øh, filosofi, jeg har. Det er ikke sådan, at jeg bare hader statsmagten i sig selv, hvis alle mulige andre organisationer, altså hvis. Øh, FDF-spiderne begyndte at gøre det, jamen så vil jeg mene det samme om dem. Men det gør de ikke, de opfører sig faktisk ret pænt. Mange, der følger Lars Andersen øh, på internettet, primært unge mænd, øh, så er så, så det jo selvfølgelig også interessant at høre ham, om hvad tænker han omkring det? Altså, hvilket ansvar har han over, fordi unge mænd kan han ind med at inspirere dem til at bryde loven eller radikalisere dem på en eller anden måde? Og det spurgte jeg ham også ind til øh, under vores samtale, det var kun... Han nævner, at jeg nok kan radikalisere unge mænd. Ja, i forhold til, hvis man er mainstream, så ser man på mine holdninger og min påvirkning af andre mennesker som radikaliserende. Jeg ser det selv som afradikaliserende, netop fordi øh, alle de grunde, jeg har sagt her, altså det er ikke radikalt at mene, at man har ret til at forsvare sin sin krop og sine kønsorganer imod mennesker der render rundt og vil stjæle ens ting, det er ikke radikalt. Det er radikalt at man igennem et helt liv, et helt liv skolegang og påvirkning igennem statsmedier får bildt sig ind at det ikke er ens ret at forsvare sig imod de her overgreb. Det er egentlig det, der er det radikaliserende. Så fra for mit synspunkt så er staten det radikaliserende element, folkeskolerne er det radikaliserende element. Folketinget er det radikaliserende element. Jeg prøver egentlig bare at afradikalisere folk, sådan at de igen får et sundt forhold til, hvad der er deres basale rettigheder. En bid af dem, vi hørte her. Og der sagde han egentlig bare, at der gjorde han meget ud af at sige til dem, at det har jo konsekvenser, det bliver jo nok svært, hvis du har et job, som, hvor du skal sikkerhedsgodkendes, hvis du gør, som jeg gør. Mm. Hvad tror han selvfølgelig og har ret i? Øhm, så han er egentlig ikke bekymret for, at nogle af hans følgere gør det samme, de skal bare være informeret om, at det har konsekvenser. sig? Ja, ja, mm. ja. men øh, ikke det som mindre, så øh, allersidst i min samtale med ham, øh, der bad jeg ham om, altså, så jeg, spørger jeg nogle gange sådan, folk, om de lige har en afsluttende kommentar, der begynder han nærmest bare at opfordre vores lyttere til at begynde at bryde loven. Altså, mm. så sådan, det, er, øh, det, det, det er en mand, der er øh, meget langt fra, hvad vi andre går og mener, øh, han er på en eller anden måde nærmest meldt sig ud af samfundet. Ikke? Ja, fuldstændig. Jeg har meldt mig ud af samfundet, siger Klaas. Det er jeg heller ikke enig i. Samfundet er det hele. Jeg har meldt mig, eller har prøvet at melde mig ud af statsmagten, og det er jo ikke nærmest muligt at melde sig ud af statsmagten, fordi den er så stor og omklamrende. Men jeg har ikke meldt mig ud af samfundet. Altså, det kan man jo faktisk ikke rigtigt. Jeg respekterer jo folks rettigheder i samfundet. Jeg respekterer min nabos ret til at beholde sine egne penge, og jeg vil gerne hjælpe ham med at forsvare hans penge. Jeg respekterer øh, kvinders ret til at øh, disponere over deres egne kroppe, altså om de skal have sex med den ene eller den anden. Det respekterer jeg så. At sige, at jeg har meldt mig ud af samfundet, det synes jeg faktisk ikke. Jeg vil næsten sige, at folk, der går ind for en stor statsmagt, og bare på en total retspositivistisk måde siger, ja, yeah, staten har ret til det ene og det andet, man skal bare gøre, hvad de siger, de er samfundsskadelige, og jeg vil da mene, at de har meldt sig ud af samfundet i højere grad, end jeg har, fordi mine holdninger er logisk øh, forsvarlige, altså øh, jeg kan logisk argumentere for, hvorfor jeg mener, som jeg mener, og når en, en sådan retspositivist, en demokrat, en meget, meget sådan øh, en person, der synes, at loven er det højeste i hele verden, når de skal begynde at argumentere logisk for det, de synes, så kommer de meget, meget tit til kort, og så siger de bare, øh, sådan er det bare, og så, så bliver de sure, og så gider de ikke snakke mere med mig. Sådan er det typisk, når jeg diskuterer de her ting. Den ikke, altså ikke bare, han anerkender ikke staten, og... Han mener ikke, at der, der er noget i vejen for at gå efter dem, som udøver statens magt, altså betjentene. Ikke? Nu så mm. jeg også lige, at han på sin Instagram havde lagt et billede op af de to betjente, der anholdt ham for ni måneder siden og efterlyser oplysning om dem. Ikke? Det er for mig at se det dybt forkasteligt, den her personificering af lovens magt, altså at han bliver person. Stop, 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 stop. Nu begynder. Tankevirksomheden hos den her person og, og køre helt af sporet, og nu er det bare konformiteten og indoktrineringen, der taler. Hun siger, at jeg ikke skal gøre det personligt, jeg ikke skal prøve at udstille de mennesker i statsmagten, der gør ting mod folk. Helt forkert. Statsmagten findes jo i virkeligheden ikke som andet end en stor abstraktion. Altså man kan ikke man kan ikke finde statsmagten og så ryste den og så sige hold nu op med at tage min penge. Det, der findes, det er mennesker, der ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt, som siger de tjener statsmagten. Statsmagten er en abstraktion, findes ikke? Mennesker findes. Mennesker er ikke en abstraktion. Så selvfølgelig skal man gå imod de mennesker, der rent fysisk gør de her ting mod folk. Det er dem, der er ansvarlige. Det er ikke sådan en, en idé, der er ansvarlig. Og det hun også egentlig ruder sig ud i, det er jo sådan set bare sådan et rehash af Nürnberg-forsvaret. Sådan noget med at sige, ja, men altså, jeg arbejdede jo bare for myndighederne, fra statsmagten, og så gjorde jeg nogle ting, og øh ordrene kom højere op fra, jeg er ikke ansvarlig, jeg er bare en lille, et lille tandhjul i et stort maskineri, så jeg har ingen agens, jeg er ikke ansvarlig. Det er sådan set bare en moderne version af det, som hun står og, øhm, og gentager. Og det synes jeg simpelthen er så afsindigt tåbeligt. Selvfølgelig har man et personligt ansvar, når man gør forfærdelige ting mod folk, også når man arbejder for statsmagten. Men det er altså bare et spørgsmål om konformitet, uløsten til at tænke noget igennem og mene det, som princippet egentlig fører en hen til. Og det er også et spørgsmål om, at man bare ikke tænker sig om, altså man, man gentager bare sådan nogle floskler, man har hørt, fordi at ja, det har man bare, og det giver jeg altså ikke særlig meget for. Ordentligt på hmm. det. Øhm, men det viser jo også bare, hvor langt der er fra en anarcho-kapitalistisk kapitalist som ham til borgerlige? Fordi borgerlige, hvis altså der er noget altså det er jo lov og orden, mm. øh, der samler de fleste borgerlige, ikke? Og så kan vi så finde ud af, hvad skal loven være? Det kan man diskutere. Vi respekterer loven, når den er vedtaget, ikke? Mm. Vi respekterer loven, når den er vedtaget. Jamen, det argument er også nemt at pille fra hinanden, fordi Lad os nu bare sige, at prima nokte blev indført igen, altså det, at en eller anden herremand, det kunne være en eller anden socialdemokratisk politiker, havde første ret til ens kone, når hun blev gift med en, så altså den første nat tilhørte en anden end en selv, om man så må sige. Altså institutionaliseret voldtægt. Hvis den lov kom tilbage, og den blev vedtaget med et flertal, hvis den blev stemt igennem, og det hele, eller grundloven blev ændret, så den kunne stemmes igennem, bla bla bla, alle de der ting, den var vedtaget demokratisk, vil den her øh, person i, øh, i blot bælte så mene, jamen vi skal jo respektere loven, når den først er vedtaget. Nej, det vil hun jo nok ikke. Så man kan jo sagtens finde eksempler på, at hun nok ikke vil synes, at loven var i orden, når den først var vedtaget. Og man kan jo bare kigge på verdenshistorien. Der er jo simpelthen så mange eksempler på, at noget har været lovligt, også demokratisk stemt igennem og alle mulige ting hvor det ikke har været i orden, hvor det selvfølgelig har været i orden at bryde loven, men konforme mennesker med en stor del indoktrinering igennem hele deres skoleliv, uddannelsesliv, alle de der steder, de mener jo de her tåbelige ting, at loven skal respekteres, fordi den er loven. Nej, det skal den da selvfølgelig ikke. Når man begynder at mene sådan noget, så bliver man jo sådan set ret farlig, fordi så ligger man sin hjerne over i en kasse, og så siger man bare, at Mette Frederiksen, hun kan bare hugge op til ens hoved, og så kan hun egentlig få en til at gøre hvad som helst, bare fordi det er loven. Det er altså ikke særlig smart. Og vi, og vi, og vi respekterer, med, de politibetjente, som stiller deres liv på spil, jo så tydeligvis ude i gaderne, altså som bare gør deres arbejde. Og der synes jeg, at det er... Vi respekterer jo de politibetjente, der bare gør deres arbejde. Prøv lige at sætte andre ting ind på politibetjentes plads, sådan bare igennem verdenshistorien. Vi kunne begynde med forskellige grupper for en 80-85 år siden, sådan lidt syd for her. Hvis man sagde det samme om dem, jamen vi respekterer dem jo, fordi de gør deres arbejde. Mm, nej, det, det hedder Nürnberg-forsvaret. Og ja, danske betjente, de gør ikke de forfærdelige ting, som man gjorde dengang, og I ved, hvilken periode jeg tænker på. Selvfølgelig er det nogle andre ting, men princippet, princippet er altså det samme. Så det der med, at jamen, man skal respektere betjente, ja, hvis de opfører sig ordentligt og ikke krænker andre mennesker, ja, så skal man respektere dem, ligesom de øvrigt gælder med alle andre øh, folk, man møder. Men hvis de begynder at gøre de her slemme, slemme, dumme, grimme, bufærdighedskrænkende, øh, tyvagtige og røveriske ting, hvorfor skal man så respektere dem? Altså det eneste, det her er, det er jo sådan et en appel til autoritet. Det vil sige, du har autoriteten, og høj semigud, og så skal jeg gøre, hvad du siger. Nej, det skal man ikke. Det er en, et godt og et vigtigt interview, som du har lavet her, Klaas, fordi der er jo tydeligvis ret mange, der følger ham. Der er tydeligvis ret mange, der er unge mænd, som følger ham. Og der tror jeg, det er ret vigtigt at vise, at det er ikke bare en licens Lars Fyr, som er træt af staten og træt af øh, overvågning, som vi også er her i programmet. Der er simpelthen nogle andre sider til ham, som for eksempel det her øh, opfordring til at skyde en betjent på, på Christiania, som for egen regning, jeg vil sige, mm. er vanvittig. Jeg synes ikke, man skal skyde en betjent på Christiania. Jeg synes, man skal forsvare sig, eller jeg synes, man har ret til at forsvare sig imod folk, der begår overgreb mod en. Det er noget andet, end det, hun siger her. Yeah. Mm, det, det jeg synes er farligst her, det er, og det er jo ikke kun øh, Lars Andersen. Øh, det er alle steder, jeg møder det, som, som, hvor det skræmmer mig. Troen på, at det man gør, per definition, er i det gode tjeneste, altså at man ser splinten i den anden ikke bælken i sit eget, det er altid farligt. Mm. Det var så det, men at jeg ikke skulle arbejde i det gode tjeneste. Altså, jeg tænker ret tit over, om det, jeg gør, er rigtigt eller forkert, men når jeg siger, at man må forsvare sig imod grove overgreb og blufærdighedskrænkelser, så kan jeg altså ikke se, at jeg har en, en, jeg påplejer splinten i andres øjne, når jeg selv har en bjælke i mit eget. Jeg synes, jeg følger en helt øh, naturlig gennemtænkt logik, og det de her mennesker gør, der står og sådan lidt siger, åh oh, nej, han er farlig og sådan noget, det er jo bare, at de har en meget høj grad af konformitet, men dog ikke så høj, at de er venstreorienterede. Det må man da i trods alt give dem. De tør at være borgerlige udmærket, så så konforme er de heller ikke, men i forhold til mig er de konforme. Men så nægter de også bare at gennemtænke moralske aspekter. Hvis man for eksempel satte dem i en situation, hvor de var i 1850'ernes øh, sydstats USA, der var slaveri lovligt, ville de synes, det var i orden, at Øhm, angive en slave, der var løbet væk, ville de synes, det var i orden at give slaven pisk. Det stod jo i loven, når man måtte. Øhm, Slaverne i USA var jo ejendom, de var ikke mennesker. Så man kan jo sagtens finde masser af eksempler på, hvor de tilsyneladende, eller hvor de forhåbentlig ikke ville synes, at loven var i orden, og man skulle respektere den, uanset hvad. Men der gælder jo desværre ret tit det, at man ikke kan se, og her kommer lidt det der med bjælken og splinten og sådan noget, de kan ikke se deres eget system, deres eget regime udefra, de er så fanget i deres tænkemåde og i deres opvækst, og i at det, de lever i, det er i orden, at de ikke kan se kritisk på det. De kan ikke se det fra et helikopterperspektiv. Man er nødt til at påpasse noget med slaveri i USA og prima nocta og, og piskeslag til kvinder, der er blevet voldtaget, eller stening af kvinder, der er blevet voldtaget. Der kan de godt se, at de er på vildspor, når de siger, at loven altid er rigtig, men når man så kommer tilbage til sin egen lille øh, sin egen lille hamstermølle, så kan man ikke se de her ting, og så har man altså lidt brug for at blive trukket ud af den virkelighed og sagt, det her er altså ikke logisk. Det var min video for i dag, som egentlig bare var, at jeg kommenterede på et interview i radioen. Som sagt, hvis I vil se mere om min fængsling og alle de der ting, gå ind på Mark Tanges. YouTube-kanal eller Spotify og se den der, og så har jeg også, hvis jeg husker det igen, så har jeg linket til det her radioprogram nede i beskrivelsen til videoen, sådan at I kan høre det, uden at jeg øh, ævler og bævler ind over det eller whatever. Det var i hvert fald min video for i dag. Det er super godt at være tilbage, og jeg laver sikkert andre videoer, når jeg føler for det. Ha' en rigtig, rigtig god og fri og tænksom dag. Det var altså videoen. Vi ses i næste video.